Skal det ikke væk, eller hvad? Nej, man kan ikke se, jo. Hej derude. Hey. Så er vi tilbage med endnu en video. Ny location. Fucking fed lokation. Vi sidder i Udlægger noget her. i København Sjælland. Ude ved stranden. Der er ikke så meget vind lige nu, så vi har fundet noget læ. Vi har to forskellige med. To koreanske. Vi har en med, hvad er det med? Er det med fersken? Plum? Nej, det er Blomme. blomme. En blomme. Det ligner en fersken, synes jeg. Og så er der den her med lemon. Der er start. Hvem? Bare starte med en af dem. Skal vi starte med den der? Jo, melon det der? Den er jeg meget spændt på, faktisk. Vi kender os. Vi dufter lige først. Ritualet. Det bliver vi simpelthen nødt til at følge. Okay. Dufter af honningmelon, synes jeg. Ja, det gør det. Det er honningmelon, det her. Hvad har du at sige, Eddie? Obviously. Det er jo melonfølge. Ja, der findes mange forskellige Jeg synes, meloner. den dufter godt. Men den er også grøn, ligesom, eller en honningmelon ikke også grøn. Den dufter... Tal til kameraet. Den dufter af æble/melon. Ja, Du det må er rigtigt. godt tage første tår i det. Så første. Cheers. Eddie smager. Jeg synes faktisk ikke, den er dårlig. Nej, jeg fucker med den. Jeg kan godt lide Den er sød. Mm. Den er ikke lige så kold, som vi gerne vil have den, fordi den er stået ude i solen. Vi har lige været ude og fange hornfisk. Så den er lidt Fucker med lunken. den. Wow. Men den er ikke dårlig overhovedet. Man kan sagtens drikke en hel en. Ej, det smager altså godt. Hvis den er iskold, så tror jeg, den har været rigtig god. Vi er på den igen. Vi er på den igen. Jeg tror faktisk lige, at jeg tager de anden tår. Jeg vil altså også godt lige have en anden tår. Det skal man have lov til på kanalen. Helt udmærket. Jeg er sakshusen god. Den er sød. Som lige tilpas sød. Altså den har melonsmagen, og så er der noget... der er noget æble over den også, tror jeg. Ja, det må jeg lige Ja, så, men det hele, det står på kinesisk eller noget, Ja, det så er det er det. kraftedeme svært at læse, mand. Vi skal ikke anse det som racisme. Vi ved det faktisk ikke. Ja, Vi ved bare, det er asiatisk. Ja, Og der er faktisk lige sådan en dansk en her. godt tegn. Det her er til alle. Den her kanal er til alle. Ja. Ja. Nå, lad os stille den her væk, og så Ja. prøve den anden. Sparkling plum, gutter. Skal vi lige høre den? Der er smæld på. Hvad så? Den bliver man glad for. Gør man Den det? dufter af parfume. What? Du døber også din næse. Ja, jeg døbede lige den. Jeg døbede. Ej, har I set farven på den? Det ligner iste eller sådan noget. Ja, den er slet ikke helt... Den er ikke tosset, den her Den heller. dufter af perf. Okay, hvorfor? Okay, den er bare, det er simpelthen dåsen, der gør det. Ja, det tror jeg. Nå, skal vi tage en... Jeg tager lige farven på den her også. Det er lidt grønlige i det. Gullige grønlige. Let's give it away. Glæder du dig? Ja, det gør jeg. Den fejler. Den er fandme unik. Og jeg er ikke sur. Jeg synes begge to... Der er altså lige en dobbelttår. Jeg synes begge to kan sit kram. Ja, jeg er ikke sur. De har meget... Har Altså, du det er ikke fordi, Ja, det er en han- syntetisk smag. Nej, jeg er sgu da overrasket over dem, mand. Af frugter. Det smager meget naturligt. Det er som om, Ja. du spiser Det frugt. er altså... Det gør de sgu meget godt. Det er topkvalitet. De er købt i Netto til en god pris. Netto? Jeg kan ikke lige huske, hvorfor. Den dufter, den her. Jeg Ja, kunne den hælde har den en- på mig. De Sådan er her. kraftedeme Den gode. har en virkelig god duft. De smager fandme godt. Jeg tager også lige en tår til. Meget bedre end de chips, vi fik i går. Mm. Ja, hvis I fulgte med i går, skriv noget om I så videoen i går. Men Vi spiste cola chips. cola, I skal se videoen fra i går. Der var Okay. fandme content. Lad os rate dem. Få den op også. Skal vi starte med den, Lad vi os starter starte med med her? melon. Skal jeg bare starte, eller hvad? Ja. Jeg tror også, jeg skal have en tår til. Ej, det er fandme også god, mand. Jeg giver den 7,5. What? 7,5. Det fucker Messi ikke med. 7,5, du. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg synes, den smager lidt af prut nu. Ikke for at sige Efter jeg har haft den i munden, eller hvad? Jeg synes, det er en 6 ud af 10 drik.
lidt sjovt, det er 6. Ja. Den der 6, den der 8. Jeg bliver altså nødt til at smage den her, inden jeg rater den. Jeg kan 8 ud af 10, den der. det er nok en af de højeste, vi har rated indtil videre. Det er en af de højeste ratings, vi har på kanalen. Jeg kan ikke beslutte mig. Det må være vejret. Jeg tror, hvis det begge er ice, så er det helt vildt. Ej, vi skulle have prøvet med ice. Jeg kan bedre lide den her. Jeg giver den her Okay. 6,5. Okay, En rating under. der er lidt forskellige... Jeg er mere på den grønne der. Hvad gav du? Jeg gav Plum 7, og den anden 6. Ja. Der er mere på... 7,3 vil jeg nok give den. Skriv noget i kommentarerne, om vi kunne finde på at prøve dem. Vi kunne anbefale den. Ja, vi Og lige hen anbefaler. og vis view. Ja, Kan de se lokationen? Kan man gøre det over den her? Sådan her? Nej, det kan man ikke. Så lad os bare Prøv at se. Kom hid. Så står vi her. Vi ses. Tak for denne gang.